af kanonkongen, Jan. Hej Jan. Hej. Hvordan har benene det i dag? De har det sgu ikke okay. De har det godt? De er på toppen. Er der diamanter i de ben? Nej, det er der ikke. Det er der ikke. Det er semi-ben. Semiben. Der er krystaller. Der er krystaller. Rygterne går, at der er kommet en stor konkurrent ind i billedet. Med et handicap på 34 minutter på 21 km. Så ja, det kan man da godt kalde stor konkurrent. Men der er også noget, der tyder på, at han bliver svær at slippe. Ham, din store konkurrent. Hvad er det, der tyder på det? Det der kvarter, han tabte på Alpe d'Huez, eller? Ja, det lyder som om, han har nogle mekaniske problemer. Det er sådan, rygterne går. Hvordan har du med den udfordring? Tager du den op? Hvordan ligger du så taktikken sådan en dag i dag, hvor du er den pressede mand? Det vil jeg jo så nødig fortælle til min værste konkurrent. Det vil du alligevel ikke. Nå, okay. Men Jeg har én taktik, og det er at træde de der pedaler så hurtigt jeg kan. Og så komme op på toppen af bjerget. Ja. Men det bliver rigtig svært for Jan at nå op på toppen uden af sin store konkurrent Rasmus. Her i høje person. Han letter et dejligt angreb her ind lige omkring 2 km fra målstregen. Det er taktikken, strategien. Det er sandsynligvis mig, der kommer til at bære Jan hele vejen op. Så nu må vi se, om der er kræfter til det endelige angreb. Det er klart, når man ligger på lur, ligesom Jan har tænkt sig at gøre hele vejen op, så er det klart, at det er jo noget nemmere med at gøre, ikke? Men han er jo en prof. Han har taktikken klar. Han vil ikke fortælle det. Lukket kort. Er I klar, drenge? Ja. Moment 2. Jeg ved, jeg bliver nummer top 3. Starten går på 12.16. 12.17. Go! Yeah! Come on! Hvad så, røvhuller, mand? Hvad så? Han er i udbrud! Hvordan har benene det, Jan? Hvad? Hvordan har benene det? Trykker i mit knæ. Jeg kan sige, at du har mere end 1 minut til de to. Altså, der er langt ned til dem allerede. Sammen. Nej. Den er som forventet. Men den er hård. Jan Lunde Schoen. Vi er cirka 5 km mærket. Jan tager den op først. Kilometer mærket. Det ser ud som om Lunde har fundet sig en gruppe at holde sig ved. Har det ikke sat sig på hjul? 2,5 til Jan Lunde. Kom, Sean! En gut, der løber op. Han har lige overhældet Rasmus. Jeg simpelthen fanger Jan.
Hvordan går det, Luppe? Går ikke godt. En kommentar? Skide. Du har cirka 5,5 minutter til Jan. Og muligvis det dobbelt til Sean. Hold farten, så vinder du over Sean. Jeg har 5. Så har vi Kelly. Ser udsolgt ud. Det er med langt op, mand. 10 km der kører, Kelly. Nej, 8. Du har 14 til Jan. Og du har 9 til Rasmus. Find et tråd, Kelly. Har du brug for noget? Nej. Jeg tror, det er sidste gang, vi ses. God tur! En kommentar, Jan? Hvor meget har jeg på dem? Du har 5 minutter på Rasmus. Men det var ved 8 km mærket. Sean, der er udsolgt. Hvordan har du det? Har det rigtig dårligt. En kommentar? Har det rigtig dårligt. Har du været hos Jan? 10 minutter til Jan herfra. Ja, 7,5 til toppen, Rasmus. Fuck. Kom så, Jan, en kommentar til fansene. Videre, Jan, videre. Kom. Videre. Umiddelbar reaktion. Hvad føler du lige nu? Det redder mig med hår, og jeg har stjerne i mit lov. Kom så, Rasmus. Op over stregen her. Op over stregen. Hen og hold ham. Nej, jeg må sgu selv stå. Okay, Rasmus. Hvordan synes du selv, det gik? Skal du have en hånd? Skal du have en lille tøj? Skal du have en lille tøj? Hvad gætter du på? Ja. Jeg kommer ikke under 2 timer, eller hvad? Gjorde du faktisk? Du kom på 1:55. Du har taget mig. Du tog mig med 24 minutter. 21 minutter efter, Jan. 21. Du må godt, Det går fandme godt at sejle hjem. du må godt græde nu. Ej, jeg har det så dårligt. Det er fint. Jeg har den. Det sidste her, Kelly. Kom så, helt over stregen. Giv den alt, hvad du kan. Kom, giv den alt, hvad du kan. Godt kørt det her, Kelly. Godt kørt det her. Reaktion? Du er færdig. Skal vi tage den igen? Ja. Sig noget sødt til dem, du holder af. Er den hård? Efter Kelly skal så have et kunstigt åndedræt. Efter 7, der var jeg sikker på, at jeg ikke kom op.
Ja, det ved vi godt. Pour les cyclistes, c'est bon, c'est du sucre. 2,90 € le Du så på videoen i går, at man ikke skulle. Så tabte jeg sgu begge mine væddemål. Hvad? Hvor meget blev det? Han kørte 40 minutter på langsommere end mig. Sådan. Og så også de der 7 første. Altså det der stykke. Så langt skal det altså. Jamen, jeg har da aldrig set noget lignende. Jeg så noget, vi nåede lige at se den der video der. Hold kæft, man, vi var lige ved at køre ned efter dig. Ja, men jeg fik ligesom... Du fik din anden vind. Prøv at tænke, hvis du har siddet på mig. Så er du nærmest vundet. Så gik i hvert fald stærkt til sidst.